Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er vi sammen med Bossy Scoots, og vi skal køre lidt. Så lad os bare komme i gang. Og som I kan se, så har jeg fået en ny bar. Kronosbar. Så måske er jeg ikke så god, fordi barerne de sagde lidt wibbly wobbly. Og jeg har fået nye grips af Leo, så det er matching grip. Men i den her video, så laver vi altså Gamer Scoot med Eddie. Og den kommer også ud på min kanal. Ja, og vi skal bare lige varme op, så lad os bare komme i gang. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Nej. Sten, saks, papir nu. Så jeg starter med at sætte. Og Eddie, han skal one up eller double up. Nej. One down, bro. Jeg mener one down eller double down, og så skal jeg one up. Og så Det Leo, han er bare lidt meget bedre end mig. Så jeg starter med at sætte triple whip op af den der ramme. Ja. Okay, Leo har kukket mig op på den her, det kan jeg fandme ikke. Yes. Oh my god, bro. Og vi spiller 1 to set, 2 to get. Så man har et forsøg til at sætte tricket, og så 2 forsøg. Ikke hør. Og så 2 forsøg til at lave tricket. Ja, yes. Tag rebound. Nej. Så er det din tur til at sætte. Hvad sætter du? Jeg sætter et dobbelt op på den der. Så skal jeg quad. Eller triple. Jeg laver bare quad. Det kan jeg. Så nu er det min tur til at sætte. Og jeg sætter en quad whip op af den her, så skal jeg have en dobbelt. Samme sæt som mig. Ja. Jeg håber ikke han gør det. Yes. Hvad sætter du? Jeg sætter dobbelt op af den her, og man må kun sætte det 3 gange. Skal vi sige det? Ja. Fordi han quad, så jeg ved, at du kan lande den heller ikke den her gang. Nu er det min tur til at sætte. Men nu er det min tur til at sætte. Og jeg sætter quad igen. Wow! Han kunne. Haha! Jeg sætter dobbelt for sidste gang. Så nu skal jeg lave quad whip. Så jeg bare komme ud. Yeah! Yes! Og jeg har 1 til forsøg. Hvor det er vigtigt, det der Leo. Fuck, du er god, altså. Fuck, jeg er god, altså. Så nu har jeg S. Så S. begge to har S. S. Hvad sætter du? Hvad sætter du, Eddie? Sætter dobbelt. Nej. Sætter whip og op ad den der lille bitte tikke lille. Så jeg må godt lave dobbelt, ikke? Så er det min tur til at sætte. Og jeg tror, jeg sætter kickless, så skal du hive. Kom.
der er no way, jeg faktisk failede kickless. Hvad sætter du, Eddie? Whip op i den der. Det er sindssygt nok, jeg failede på kickless. Det er jo sådan, det er crazy. Nå. Men nu er det min tur til at sætte. Ja, men det var fordi min forhjul ikke, den kom sådan... Det kom op ad rampen, og så lavede jeg whip, så det var sådan lidt... Så faldt lidt forover. Men nu er det min tur til at sætte. Og jeg sætter altså kickless igen. Nej! Jo. You're cooked. I'm not happy. Ja. Jamen, du gjorde det. Tager du et til forsøg? Hvorfor lavede du dobbelt? I don't know. Nå, men nu er det din tur til at sætte. Hvad sætter du? Samme som før. Nu er det min tur til at gøre det. Og dobbelt, det er ret nemt. Så jeg vil prøve at lave triple faktisk. Fordi jeg har fået en rund før, så måske kan jeg også lande den. Så det prøver jeg faktisk. Og det kan være, at han får mig på et bogstav på det her. Det er lige meget. Lad os bare komme ind. Okay, han laver triple op af den her lille bitte en. Hvad er manden ude på? Hvorfor nummer jeg er på fra? Okay. Nå. Jeg har den nu. Han får den aldrig. Fuck. Jeg er SE. Den er på 2,1. Nej, jeg kunne ikke få det med, bro. Jeg kunne bare se, der gør sådan der med barn. Okay. Så er det min tur til at sætte. Og jeg har SC, og Eddie har S. Og nu er det min tur til at sætte. Og jeg sætter triple whip over hippet, så skal du whip. Triple whip over hippet, og jeg kan ikke... Så skal du whip. Fedt, mand. Jeg vil lige ved at tabe telefonen. Kom. Yes! Hvor er det vigtigt, altså. Hvad sætter du, Jeg sætter sådan en lille en, sådan en dobbelt over det der mini-hipper derhenne. Eddie tager en ny, fordi det er helt vådt. Så lad os se, hvad han sætter. Hvad sætter du så i stedet for? Jeg sætter sådan lige op i den der mini roll rate. Jeg ser, det er platform, altså Taylor Rip nu. Skal jeg så dobbelt? Jeg laver bare dobbelt. Nu sætter jeg. Hvad sætter jeg? Jeg sætter triple whip over hippet en gang til. Hvad siger du til det? Nå, jeg skal derhen. Hold da op. Ja. Jeg håber, jeg vinder. Altså, det kan ikke være mere vigtigt, altså. Downward flat. Og jeg må altså også godt lave downward flat, ellers bliver det alt for svært. Men man skal komme, og så skal man til en ellers er det glemt. Jeg sætter triple whip over hippet for sidste gang. Så det er faktisk lige her. Så lad os bare komme i gang. Whip flat. Så skal jeg dobbelt. Kan du så ikke bare downwhip? Jeg sætter, nej, fordi jeg skal one up. Så kan du jo stadigvæk bare downwhip. Nej, fordi jeg skal one up. Og jeg er dobbelt, fordi jeg skal one up. Er det fint? Ja, jeg skal one up.
Okay. Nå, men jeg sætter double whip flat. Så skal han bare whip. Ui, shit. Ja. Fuck. Hvis jeg ikke laver whip flat nu, som er mit sæt, så skal jeg lave moonwalk lige her. Dun, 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 dun. She looks more like a beauty queen. Jeg prøver lige at komme lidt. Prøv at kume it. Prøv at kume it. Gør du? Så Leo har lige vist mig Bright Foot Plant. Så. Ja, men han var lidt for dårlig til det, så han gad ikke at vise det på film. Så. Nå, jeg gør det nu. Og Eddie får et til, fordi han ikke helt vidste, hvad det var. Så, kom. Putter stadig 2 fødder på. Gider ikke. Så er du SCO. Ja. Hvad sætter du? Funny her. Skal jeg så... Så skal jeg lave whip. Jeg sætter 180 dobbelt, så skal du 180 whip. Jeg har lige fundet ud af noget crazy. Vi har parken for os selv. Det er ikke så tit, man har det på en sommerdag. Vi laver en part 2, fordi det begynder at regne, så vi kan ikke rigtig køre mere. Jeg er helt våd. Ja, han er helt våd. Så vi kan ikke rigtig køre mere. Så vi laver en part 2 Men senere. Men han gemte sådan en rampe herhenne. Ja, Altså, der er et hul i den der rampe. Det havde jeg ikke lige tænkt over, så jeg faldt i bowlen dernede, hvor det er sådan helt råt. ja. Så vi laver en part 2. Så vi ses i næste video.